Brian og løsladelsen. Det her er Brian. Brian er kriminel og sidder i fængsel. Brian har afsonet 12 år for drab. Brian har en kæmpe gæld og ingen penge til at betale den. Brian har svært ved at få et arbejde, fordi han har en plettet straffeattest, og han har ingen uddannelse. Brian søger til nemme penge ved hjælp af narkohandel og ryger på den måde tilbage i samme dårlige vennekreds og samme dårlige vaner som vold. Men Brian er nu tilbage i kriminalitet og ryger tilbage i fængsel. Dette var den dårlige løsladelse. Brian bliver flyttet til et åbent fængsel på grund af god opførsel. Her tager Brian sig en uddannelse. Brian kan nu nemmere få sig et job, trods sin plettede straffeattest. Brian kan nu betale sin gæld af, da han tjener penge på sit nye arbejde. Brian får nu styr på alt det praktiske fra kommunen, altså hans personlige legitimation. Brian køber sig en bolig. Brian får sig en sød kæreste, som motiverer ham til at holde sig ude af kriminalitet. Brian har nu fået sig et ansvar for sin nye familie. Brian forbliver nu ude af kriminalitet og bidrager til samfundet. Dette var den gode løsladelse.